Ej, ved du hvad, det er sgu ret ligegyldigt, når du bare dør. Ja, du kommer ikke til at kunne gøre noget ved det. Faktisk savse mig, når du død, mand. Held lykke. Her har vi en dokumentar om selvmordsmission. Hop nu for helvede. Det er fordi, det går ondt i mit ben, det var der jeg faldt på før. For helvede, så hop nu. Skal du fortælle mig historien for helvede? Nu er det på YouTube. Se hvad der skete lige før. Okay. Okay, Mikas, aben her, han skulle op og klatre et træ. Så sad han på en gren. Hvor fanden er den gren Ja, henne? kan du klikke dem her? Den der knæ. Så, Og så prøvede jeg at tage fat i den her klippen. ja, der. Men så knak den ene gren, så greb han fat i den anden gren, så knak den også. Så troede han skulle dø, men det gjorde han så ikke. Desværre. Men nu satser vi altså på alt på en dør nu. Kan jeg så tænke efter mig? Hop nu for. Jeg bruger nok hjælp, mand! YouTube kan ikke vente for evigt. Okay. Du vil ikke godt komme til at tjene skejs på det her, Mikas. Det værste er, at hvis jeg dør, ligger du op, kan du faktisk godt være, at du bliver rig YouTuber hurtigt. Men også hurtigt en sagsøgt YouTuber, tror jeg. Ja, fuck da. Altså, de lukker bare min kanal. De ved ikke, om den eksisterer. Nemlig. Det finder jeg sgu ud af. Jo, de ved ikke, at den eksisterer. De sender mig masser af mails. Om hvad? De siger bare, dit indhold det er kraftigt så dårligt, så vi overvejer faktisk at blogge dig på alle sociale medier. Det sendte de mig faktisk her tidligere i dag. Nå. Men- Og så sagde du bare, den gang har det... Denne gang, du har fået lidt af min tissemand. Nu har jeg direkte ned på det. Ja, jeg griber. Du skal bare lige tænke over, at jeg har en Nokia i hånden, ikke? Du er ikke faldet ned endnu. Hop nu for satan. Du er meget dårlig til at falde ned. Okay, jeg hopper nu. Vi vil se, når det Er I klar? Jeg hopper. Hallo, lortekamera. Nej, sådan der. Jeg hopper nu. Jeg skal bare lige have Jeg været. har også en Nokia-telefon, så det giver bedre mening, hvorfor han stiger også fortsat det. Mikas, det er fordi, jeg filmede direkte ind i modlys. Du har også sagt dit navn, kan jeg samtidig det, du opfører. Mikas, giv ikke så. Fald nu ned derfra. Det der! Ser du mig? Går jeg fuldstændig amok? Går jeg fuldstændig amok? Så kræv ned i banen på mig, og nu går du en dag ind i vores stræklukke. Kan du komme her? Kan du komme her? Nej! Jeg kan komme ned og vise dig, hvordan man har lavet rigtig YouTube. Er I klar? Nu skal jeg vise jer det. Prøv at se her. Ham der. Han følger efter mig. Men jeg har ikke. Jeg har filmet det, men det har jeg. Se nu. Se hvad han gjorde med vores strikdunk. Ja, det snakker vi om. Jeg er ikke sådan, at man filmer. Det er sådan, at man laver sin egen blog. Jeg er ikke for tæt på kameraet. Ja, Buster er også ved at udlægge turen. Det er ham her. Hvor er du forkert ned, mand? Hvor? Ja. Nå, vi slutter videoen her. Giv en outro, din slut-outro. Ses. 1, 2, 3. Ja, I må ikke se mere, for det er ikke